Igennem de sidste 3 år har kunstkonservering arbejdet på en gennemgribende restaurering af malerierne i audienssalen og audiensgangen på Frederiksborg Slot. Tidens tand, fugt og lyspåvirkning havde skadet malerierne i de smukke rum, som udgør en umistelig del af den danske kulturarv. Men de er nu ført tilbage til fordomspragt. Det var i audienssalen, at betydningsfulde personer i sin tid fik foretræde for kongen, og den overdådige udsmykning af rummet har været med til at understrege hans enevældige magt. Rummets helt centrale værk er maleriet i loftskuplen, som måler 3,5 x 4,5 meter. I dag er det blevet tid til at hænge det færdigkonserverede værk op, og her fortæller chefkonservator Søren Bernsted om restaureringen og konserveringen af loftsmaleriet. Det er sådan, at der lå omkring 1 cm tykt skidt og snavs på bagsiden af maleriet. Der lå tynget billedet ned fra loftet af. Der var høvlspåner, der var jernspir, der alt sammen gjorde, at maleriet fik en kæmpe stor bule midt på, der bulede omkring 20 cm ned. Selve arbejdet, det var at få maleriet strammet op og til sit oprindelige mål, altså på krympede 20 cm, uden at farven faldt af, og uden at der opstod revner i farvelaget. Og det var et større arbejde, men det lykkedes, så nu er billedet fuldstændig plant, og der er de revner, som maleriet har haft gennem flere århundreder. Selve konserveringsarbejdet bestod i, at vi skulle fjerne et konserverende arbejde, der havde været udført i 1816 deromkring, hvor der var sat et nyt støttelærred bagpå. Vi skulle fjerne klisteren og støttelærret, og så skulle vi sikre de flænger, som med tiden var opstået. Det er sådan, at ovenover maleriet, der er der et loftrum, hvor der er overtryk eller vakuum, alt efter hvordan vinden blæser. Og det har gjort, at gennem flere århundrede, der er maleriet stået og slået op på en blændramme, sådan at der var lange parallelle flænger i maleriet i store dele af billedet. Og det passede lige præcis der, hvor der var en midterkryds i nogle blændrammer. Og man kunne se på maleriets bagside, at der havde været så høj luftfugtighed, så orme havde knævet, og mikroorganismer havde nedbrudt den dubleringsklister, der var anvendt i 1816. Vi kunne godt se, at det var snavset, men så snavset, det kunne vi ikke forestille os. Og når vi fik fjernet den overflade snavs, der lå, det var jo omkring 1 cm, det lå i tykkelse, så kunne vi jo se, at det dubleringslærrede, der var sat på i 1816, nærmest var forkullet. Der var ikke nogen struktur mere i det lærrede, så nedbrudt var det af mikroorganismerne. Vi fjerner samtlige sekundære lag, det vil sige, at vi fjerner den dubleringsklister, der har været anvendt, lærrede. Vi fjerner guldnet fernis, eftermørknet retuscher, sådan at vi kommer ind til det originale. Og så begynder vi at hæfte flængerne, der er i maleriet. Så har vi lagt et indskud af et sejldug, vi har anvendt, og vi har limet fast med en syntetisk lim. Og derpå har vi så ekstra limet et polyesterlærrede. Alt sammen for, at det skal holdes så stift som overhovedet muligt. Motivet forestiller Christian den 5. valgsbro med fromhed og retfærdighed. Og det er malet omkring 1686 af en kunstner, der hedder Peder Normann Andersen. Hvor lang tid det holder, det må tiden vise. Men vi har da en stærk formodning om, at det holder 150 til 200 år. Måske mere, men det kommer alt sammen an på, hvordan klimaet er,
hvor varmt her er, hvor høj luftfugtighed er. Men de materialer, vi har anvendt, de nedbrydes ikke ved for høj luftfugtighed. Det har været en utrolig spændende opgave. Specielt fordi vi har haft muligheden for at lave en total konservering af rummet. De paneler, som du ser, de er alle blevet restaureret. Den skånske krig, de øverste malerier, dem har vi restaureret. Og de fem loftmalerier, der er jo på det tidspunkt var der fire kontinenter, og de er så afbildet sammen med det store loftmaleri. De fire malerier i loftets hjørner, som Kunstkonservering også har restaureret, er allegoriske fremstillinger af Afrika, Europa, Asien og Amerika. Malerierne har tjent til at understrege kongens placering som den absolut centrale magtfaktor. Som kronen på værket er det nu blevet tid til ophængningen af audienssalens gigantiske lysekrone. Den monteres via et hul placeret midt i loftmaleriet.